Jamen det her, det er jo en bog om kager, og det er ikke en blærebog. Det er ikke sådan noget gourmet-kager for frenchmakere. Det er det er kager, der går godt i maven, og som rammer ind lige i hovedet. Som er nemt at forstå, og som er de kager, jeg nødvendigvis ville leve for ud, hvis jeg havde en måned tilbage at leve i. Så de kager, jeg ville spise. Jamen, det er jo sådan set, det er jo de vigtigste kager fra de 27-28 år, hvor jeg har bagt. Det vil sige, der er kager tilbage fra min tid i Frankrig hos min gamle lærermester og min anden far i Sverige fra det her fuldstændig vidunderlige paradisiske konditori Au Petit Marquis i svenskernes hovedstad Agen i Gascogne. Succeskagen, hans vandbakke som et kaffekræm, hans forrygende chokoladekager. Så er der et del af de kager, som tilhører den periode fra 1900-tallets begyndelse, hvor der var rigtig mange flødekager i omløb i Danmark. Så der er fortolkning af kartoffelkagen og gåsebrystet, der er skønne lavkager. Der er masser af mine yndlingssmåkager. Og små bitte, det man vil kalde for tørkager, er der også en del af. Mange tærter. Jeg har et rigtig, rigtig, rigtig god mørdej og en super mandelkage til at komme i. Og så er der en del kager, måske en 20 stykker, som er kager, der aldrig har set før, som er nyforsoltninger af for eksempel tabt hos citron eller mascarinkagen. Vi gør lidt ting med dem, som man ikke normalt gør. Udover de her omkring 100 opskrifter plus grundopskrifter plus variationsmuligheder, som vi har øvet os rigtig meget på, testet meget igennem, har været testet af både kok og bager, så er der faktisk også lidt inspireret af bagebogen, hvor folk var vildt glade for de indledende 30-40 sider, som handlede om teknik og bagområdet. Der er blevet nøjagtigt det samme med kager. Det vil sige, vi har taget alle de vigtige råvarer og gennemgået, hvad betyder kvaliteten af dem, hvordan tilsætter du dem, hvornår tilsætter du dem, hvad kan betyde et løft eller et tab af kvalitet for din kage, hvis du gør noget forkert i den forbindelse. Og vi gennemgår altså forskellen på nasmål og bagepulver, hvad kan du skifte ud, og en lang række af de helt afgørende teknikker, når man arbejder med chokolade eller æggehvider eller de ting, der nu er afgørende, når man laver kager. Og det er altså det første side, som er rigtig, rigtig gode at have med sig, når man bager, fordi det kan bruges i forhold til alle mulige andre opskrifter, som man måtte rende ind i. For tit så er det mange kager er lidt upræcist beskrevet, hvis det handler om at hjælpe, hvem der skulle bage med at få det allerbedste resultat. Fordi man bare skriver, så rører du smør, sukker, hvidt. Hvad fanden vil det sige, at røre det hvidt? Hvorfor skal det røres hvidt? Altså der går vi om bag de ting og siger, hvordan skal det se ud, hvor længe skal du røre, hvad sker der, hvis du får gjort, hvad er det for du opnår, hvis du får røret det vidt, og hvad sker der, hvis du ikke får gjort det? Jamen i virkeligheden, altså jeg tror, den drøm, man har, når man bruger så meget tid på at lave en bog, som jeg har gjort her, og som jeg også har gjort på almanakken og salatbogen og brødbogen, det er jo, at der er rigtig mange, der vil tage til sig, og så på den måde, der ligger bogen jo for længe til alt andet, jeg har lavet. Altså, jeg har jo lavet arbejde med mad, fordi jeg gerne vil give flest mulige mennesker den enorme glæde, som jeg ikke tror, nogen tvivler på, at jeg har med mad. Og det ønsker jeg for alle mennesker, at få lov til at få del i det paradis, som jeg stiger ind i og ser frem til den næste måltid. Så jeg håber, at folk vil få mod til at lave kagerne på den måde, som vi anviser det, og at rigtig mange vil bage skønne kager til naboer, kærester og familiemedlemmer, jeg vil udveksle opskrifter, og vi begynder at bage kager igen selv.